Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 14 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi skal altså fortsætte, hvor vi slap sidst. Vi er i december, og transfervinduet nærmer sig altså hurtigere og hurtigere. Vi skal altså ind i første kamp i den her episode her mod Leicester City. Og vores holdopstilling ser altså således ud. Der er lidt anderledes ændringer, vi har lavet. Blandt andet Oscar og Eriksen starter begge to inden på samme tid. Jeg er Torres sidder altså på bænken. Matic sidder også på bænken, og vi har altså sat Naldo der på den defensive midtbanes, på defensive midtbanen pladsen. Og så tager Laporte altså Naldos plads. Vi har også Hazard ude på venstre midt. Det er jo faktisk ikke rigtig usædvanligt, men det er fordi, han er lige kommet tilbage fra skade selvfølgelig. Willian spiller højre midt også. Og det er egentlig fordi, at faktisk var sygt mange af vores spillere trætte, altså både, Matic var, Yaya Touré var, Pedro var osv. Så det er faktisk kun Alves, vi ikke lige har en sådan direkte erstatning for, som der starter ind den her kamp her. Men ja, udover det, så skal vi bare direkte i gang med kampen. Kom så Marcelo, hvad har vi med? Vi har Eden Hazard med, det er ikke en særlig god levering, han får godt nok fat i bolden, dribler udenom Hazard, har stadig bolden, skyder på mål, kom igen. Kør frem til Hazard. Det er godt spillet. Det er godt spillet. Benzema er afsted. Benzema, det skal være 1-0. Oh my god, Benzema. Der skal være kasse. Det er fantastisk opspil, vi får lavet ellers. Der skal der altså scores til 1-0. Den opsnapper Oscar lige. Oscar har stadig bolden. Finder Benzema. Skal den være der nu, Benzema? Det skal den heller ikke. Hvad sker der? William endnu en gang. Det er rigtig godt lavet, William. Kan vi have den? Skal vi have den nu? Skal vi have den nu? Nu skyder jeg bare selv med William. Rammer stolpen. Oh my god. Vi rammer stolpen. Oh my god. Kontraangreb 1, Hazard. Finder Benzema. Hvem har vi ellers med? Ikke nogen. Benzema er til os selv. Skal den være der nu? Skal den være der nu? Skal den der være? Der er straffet. Ja tak. Bliver dem straffespark til os. Og han bliver altså flækket lige i skudøjeblikket. Det ligner altså et rødt kort, det der dommer. Kun det gult, han tager det. Okay. Han var ellers, jeg skulle lige til at afslutte Benzema. Så bliver han altså lige, han får lige benet af ham der. Benzema som altså brændt et straffespark i sidste episode mod Spurs. Kan han gøre det op? Kan han gøre det bedre igen her? Skyder på mål, og han gør det til endnu, Benzema. Stensikkert, og fortjent scoring også til os. Og Benzema får altså det mål, som han også selv fortjent rigtig, rigtig meget. Godt sparket ind. Og så bliver der altså også fløjt til halvleg lige bagefter. Og en fornuftig halvleg sådan spilmæssigt, men at vi ikke har scoret på nogen af vores mange chancer, så kan jeg lige prøve at se kampfaktorerne her. Ja, vi skulle... kom lige til at slå controllerne i bordet der, sorry. Vi skulle altså have scoret på, jeg vil nærmest sige alle sammen faktisk. Det var meget store chancer alle sammen. Men okay, fin halvleg som sagt. Og jeg ved ikke, kan nogen huske, hvad vi behøver at lave? Ikke lige hvad jeg ved af. Måske sætte Miaske ind i stedet for Laporte til dem? Nej. Jeg tror, vi beholder den, som den er lige nu i hvert fald. Well, 20 minutter tilbage, eller... Ja, 20 minutter tilbage af kampen. Vi er altså 70-20 minutter nu, og jeg tænker, vi lige får fyret alle tre udskiftninger på samme tid. Vi sætter... Hvem kan vi egentlig sætte ind? Jeg tror, vi sætter Jausinho ind i stedet for. I den her sort tager vi... Og så tager vi... Naldo har faktisk spillet en okay kamp der på center defensive midten. Jeg tænker, vi tager Miaske ind i stedet for... Laporte måske, eller Naldo. Ja, jeg ved ikke rigtigt. Jo, vi tror vi gør sådan her. I stedet for Naldo, så sætter vi Miaska ned i centerbakken, og så sætter Laporte op på center defensive midt. Og så tager vi altså også Pato ind i stedet for Benzema op på toppen. Spiller han godt rundt Leicester. Rigtig god overleving i dybden. Han skyder lige i siden af der. Damn, Drinkwater. Jeg troede lige han fik scoret der ellers. Tæt på. Vi har Miaska med. Sådan, der er masser af plads. Godt spillet rundt. Ja, han skulle så ikke have været til ham, men okay. Videre til Marcelo. Marcelo har fin energi. Det har ham her også. Jeg er jo med bolden. Skal den lukkes nu? Finder Pato ind foran. Pato gør det til 2-0. Stensikkert. Og så bliver der altså lukket og slukket. Og det er et meget vigtigt mål, han får scoret Pato for os også. Er lige skiftet ind. Ærgerligt, Benzema ikke fik det andet mål selvfølgelig, men fanden han fik. Han fik jo selvfølgelig et mål tidligere i kampen. Vi ser den lige igen. Mere eller Jorginho, det var lige præcis. Det var lige præcis derfor, vi skiftede de to ind jo. Masser af plads, eller hvad hedder det, masser af energi. Og det er lige det, vi manglede for at kunne gå ind og lukke den her kamp her. Rutineret sparket ind af Pato og 2-0 til os. Godt spiller rundt. Come on, please, kan vi ikke lige holde et clean sheet?
please. Godt taget, godt svar. Og vi så småt være kørt på sidste minut. Skal de lige nå en sidste chance, Leicester? Eller skal vi nå en sidste chance? Ingen er sgu. Og der bliver selvfølgelig af 2-0, altså også fuldt fortjent, vi vinder den kamp her over Leicester. Vi kan lige se statsen en gang selvfølgelig. Ja, de havde kun et enkelt skud på mål faktisk Leicester, og selvfølgelig har de boldbesiddelsen igen, det kender vi jo, men fuldt fortjent vi vinder den kamp her, for vi havde fuldstændig styr på min første halvleg specielt, hvor vi egentlig burde have scoret mere end det ene mål vi får gjort, men stadig fint resultat, I'll take it. Og efter det fantastiske resultat mod Leicester City, så fortsætter vi altså bare direkte ind i næste kamp mod Sunderland her, og der er en del ændringer i holdet i forhold til sidste gang. Jeg har Touré for lov til at, han kommer tilbage i startopstillingen igen, hvor vi ellers havde Oscar i den sidste kamp. Bare for lov til at starte ind på venstrebakken. Jorginho og Pastor, som vi skiftede ind i sidste kamp, som altså Jorginho løb op og lavede assist til Pato, som scorede. De to skiftede vi jo ind lige til sidst. Jeg tænker, jeg vil gerne prøve at se lidt mere fra dem, så nu giver vi dem chancen fra start. Og så sidst men ikke mindst, prøver jeg altså lige med en lidt anden ting, jeg har. Det jeg også gjorde i sidste kamp, det var, at jeg skiftede Naldo op på central defensiv midtbanen, og så satte jeg Laporte ind som en højre centerback. Så det prøver vi lige at køre med igen, bare lige for at se, om det fungerer. Og ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Godt spillet af Sunderland, kommer igennem. Wow, det går rigtig stærkt. Okay, det gik meget, meget stærkt, det der lige pludselig out of nowhere. Jeg kunne slet ikke få fat i bolden, det havde jeg bolden i de første 3 minutter, og spillede den bare rundt. Så det lige bum, bum, bum. Jeg ved ikke, hvorfor Terry ikke går ind og takler den der, men okay. Au, dårlig start. Så det er Jorginho. Finder jeg i Touré. Fortsætter jeg i Touré. Han finder næsten par to, og jeg i Touré har stadig bolden. Vinder skud på mål. Kom igen. Kom så, Laporte. Følger godt med Lens ellers. Indlægget er der. Han kommer bare flyvende af stedet der, Rodwell. Heldigvis for os lige forbi, men damn. Op og vent den Naldo, come on. Det er stærkt. Skal vi nå en sidste chance inden der flyver til halvleg, så det er i hvert fald nu. Christian Eriksen er løbet i dybden. Kabul er med, han får ikke fanget ham. Christian Eriksen dribler ind i banen, skyder på mål, og han ligger den køligt ind med højre benet. Oj, hvor er det godt sparket ind af Christian Eriksen. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor skyder han med højrebenet derfra, men okay, når man gør sådan der, så er det jo fint. Det er rigtig godt dribblet sætter, altså Jonas Kabula i 2 gange i 1 angreb. Og det der, det er bare rutineret sparket ind. Det må vi give ham. Og så bliver der altså også fløjtet til halvleg lige efter Christian Eriksen har scoret. Og en fornuftig halvleg. Det eneste problem er selvfølgelig, at vi lukker det målet, men jeg synes faktisk, vi har haft okay af spillet. Vi kan også se, at vi har faktisk boldbesiddelsen for en gang skyld. Jeg synes, vi gør det okay i hvert fald. Christian Eriksens mål til sidst selvfølgelig hjælper os meget i næste halvleg, men også, at vi egentlig burde have scoret et mål til med Yaya Touré, men fair nok. Med hensyn til udskiftninger, så tænker jeg, at vi sætter Benzema op foran, og så gemmer vi lige de to andre til et tidspunkt i kampen. Skal du op og vinde, Jorginho? Det er fantastisk godt, det der. Så det er Jorginho på kanten. Kan han løbe fra Stones? Det kan, eller fra Jones? Det kan han godt, ja. Tripler ind i banen. Så er der forsvarsspilleren af. Jorginho! Dammit! Og så står vi her i det 70. 20. minut. Og jeg tænker, vi lige kan få brugt vores to sidste udskiftninger med det samme. Jeg vil gerne lige have Martins en lige lidt forfriskning i forsvaret. En der lige kan tage det sidste tunge skyt. Og så også en offensiv indskiftning med Hazard. For vi vil jo også meget gerne op at have fat i sejren. Kaster den til Yaya Touré. Finder Matic. Matic han løber. Matic har taget hele turen. Matic som I lige har skiftet ind. Jeg sagde okay. Jeg skiftede to spillere ind, og jeg sagde Matic for defensiv, Hazard for offensiv, fordi vi gerne vil have sejren. Matic han er ligeglad. Han siger da bare bum, sætter lige helt forsvaret af og sparker den der meget sikkert ind med venstreskøjten. Tog et toss out of nowhere. Den havde jeg ikke lige set komme, den der. Spiller lige en godt rundt Sunderland. Det er en god bold. Det er en rigtig, rigtig god bold, desværre. Og det kommer så lige ud af en ting. De har slet ikke haft den eneste chance siden deres første, som de havde i første halvleg, hvor de scorede. Og så kommer den der out of nowhere. Og det er så svagt forsvaret. Og jeg ved ikke, ja. Men bolden er god. Den ligger lige mellem forsvaret og målmanden. Og der er den selvfølgelig ind. Angriberen. Dammit. For de 2 minutter 6 sidder så småt ved at rende ud. Jeg tror, hvis vi skal op og have noget, så er det i hvert fald sidste udkald nu. Okay, det var ikke lige der, jeg afleverede den. Vi skal heller ikke smide det hele til sidst. Helst ikke i hvert fald. Væk med den, tak. Okay. Bliver så fløjt af. Desværre, det er. Den bliver 2-2. Så skuffende resultat.
Jeg føler personligt, at vi skulle have vundet den kamp. De havde to skud på mål, og dem de scorede på. Ringe kamp for os af. Og den skal vi altså have med ud af, end en uafgjort mod Sunderland. Well, vi ender desværre lige episoden af på en lidt ærgerlig facon. Men også en god facon på en eller anden måde. Det kommer vi til bagefter. Men først og fremmest skal vi lige hurtigt se, at Dani Alves her har desværre afvist vores kontrakttilbud. Det er noget, jeg har gjort, men jeg har ikke lige set det. Jeg har ikke taget det med i videoen, at jeg gør det her. Men det er fordi, der var nogle spillere, der kun er et år tilbage af deres kontrakt. Og det vil sige, hvis man ikke forlænger med dem, så kan de jo smutte fra klubben på en fri transfer i det her transfervindue. Så det vil jeg gerne lige undgå, mange af dem gjorde. Og alle sammen sagde ja til min kontrakt, bortset fra Dani Alves. Og jeg kan ikke forhandle med ham mere, fordi at, han kan ikke gå med til kontrakttilbuddet. Så derfor er der altså desværre en risiko for, at vi mister ham i den her i det her transfervindue. Så det kan jeg desværre ikke gøre noget ved. Men nevertheless, vi kan altså se, vi går ind i transfervinduet her. Som vi skal til at begynde på til næste episode. For os lige, oh my god, hvad? Benzema er ude i... Oh my god, Benzema er ude i 2 måneder. Au, skade til træning. Overrevet hase. Nå, jamen så ved vi, at vi skal ud og have fat i det her transfervindue. Men ja, det er ikke engang det, jeg vil spørge jer om, fordi nu er vi kommet til transfervinduet igen. Og jeg har ikke... Jeg har faktisk ikke engang nogen penge at bruge af. Har jeg overhovedet det? Jeg har faktisk overhovedet ikke noget som helst at bruge af. Men vi har lidt løn at give osv. Og en lille smule millioner. Så måske er der nogle billige OP-spillere, vi kan få fat i. Så hvis I har nogle... Hvis I har nogle idéer til en... agtig erstatning for Benzema over de næste 2 måneder, så skriv ned i kommentaren om I kender nogle billige beasts, man kan hente i karrieremode for en ok billig slat penge også, og så skal jeg nok tage et kig på det i næste episode i hvert fald, men ja, udover det, så var det altså det for den her episode, jeg, som sagt, og ja, transfervinduet, du er her, vi er altså i januar, næsten halvvejs færdig med serien, det er fantastisk, så det ligner altså lige nu, at vi godt kan få afsluttet den her serie inden FIFA 17 udkommer selvfølgelig næste episode. Regner med at ud i morgen. Jeg vil ikke love noget desværre endnu, men jeg går ud fra, at den kommer i morgen i hvert fald. Så yes. Og udover det, så er det så ikke rigtig end at sige, at tusind tak for at I ser med alle sammen. Husk for altid at smide like på den her video, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.